Så skal vi til kåringen af årets idrætsudøver og årets idrætsleder. En af de første handlinger er den traditionelle kåring af årets munkeboer. I den forbindelse kåres altså også årets idrætsudøver og årets leder. I lørdags kunne Palle Hansborg Sørensen så løfte sløret for, hvem der i 2002 skulle bære den hæderfulde titel. Årets idrætsudøver og foreningsleder er efter indstillinger fra foreningerne herunder idrætsringen. Men vi starter med årets idrætsudøver. En glad jyde, er der nogen, der sådan spontant siger, når vi nævner navnet. Og det hænger nok sammen med, at han kommer fra Jylland i hvert fald, og har dyrket sin sport i Eritsø. Nu har han slået sig ned i Munkebo, etableret familie, og nu har Lindø Rugby Sportsklub glæde af ham på førsteholdet. Da det særlige ved årets idrætsudøver, at han ikke alene er brandgod til sit spil. Ja, han er så god, så han har været på landsholdet adskillige gange. Men han er også den, der sætter sit præg på kammeratskabet, på et hold, omkring et hold. Han optræder professionelt. Og i sportens verden er vi jo nogen, der mener, at det gerne skulle forstås på flere måder. Det er ikke kun i kampens hede, man skal være professionel. Det er også alt det udenomkring banen, hvor man skal vise, at man er en værdig sportsmand, en værdig udøver af sin sport. Så derfor er det også oplagt, når man nu sådan lige spørger nogle af holdkammeraterne, hvad er det, der vil gøre ham til årets idrætsudøver? Jamen, det er hele hans måde at være på, siger de. Så der er altså tale om en person med et stort hjerte til sin sportsgren, som jo er rugbysporten, som har gjort et stort arbejde i foreningen, og sågar i en periode, hvor der manglede en træner, som både havde evner og talenter til det, så trådte Michael Klæsø Poulsen til. Så Michael, kom herop. Michael Klæsø Poulsen fra Lindø Rugby Sportsklub er årets idrætsudøver. Og det er Kjert Nielsen, formand for Kulturudvalget, der vil overrække. Og der følger et lille fad med. Vi har valgt ikke at lade det indpakket i år, fordi alle vil jo se det med det gang. Tillykke med Emil, og fortsat held og lykke med din sport. Årets foreningsleder. Ja, han, ja, for det er en han, er en af de typiske. Han er over den tid, hvor han sådan selv render rundt på banen og spiller fodbold. Han har gjort det meget. Kommer en eller anden fra Skibbeskvarteret i Odense. Så er en lille tur i Nakskov, som aktiv fodboldspiller. Det er det, at hans omgivelser siger, at han havde sin store karriere i Lollands Falster-serien. Men kommer så til Munkebo, bosætter sig efter familie og engagerer sig så meget i Munkebo Boldklub. Det er mere end 27 år siden. Og i alle årene ved vi, at han har knoklet. I mange år på banen også, men alle årene også omkring alt det, der er uden omkring banen. Og det er jo vigtigt i en forening, at der er ledere, der kan også tage sig af det ofte lidt sure arbejde med at få fodboldtøjet vasket, med at få kridtet banerne op, med at få lavet alt det, der nu skal være i orden, før de her fodboldspillere kan komme ind og spille deres 2x45 minutter. Og så har han også fået den højeste hæder inden for den sport, Dansk Boldspilunions og Fyns Boldspilunions sølvnåle for langt
og godt virke som foreningsleder. Det er Munkebo Boldklub, der leverer ham i år, og det er Henrik Madsen. Kom her op, Henrik. Fad. Og nu er det jo over at leder, men Margit har jo også en stor andel i det. Og pottekone Kjerne Vind, som laver det, det tøj, der hænger rundt omkring, det er lige meget symbolisk, for Margit har i mange år sørget for tøjet. Vi har i vores næste udgave af MLTV Sporten et interview med årets idrætsleder Henrik Madsen fra Munkebo Boldklub. Og vi forventer selvfølgelig at kunne bringe et interview med Brøndby-spilleren Michael Poulsen i løbet af kort tid.